Christina lider af en dødelig sygdom. En sygdom så sjælden, at kun få herhjemme kender til den. Min sygdom her er MLD. Hvis jeg ikke får hjælp, så bliver den farligere. Christina vil langsomt blive mere og mere stiv, få sværere og sværere ved at bevæge sig, og til sidst blive dybt dement. Hendes tvillingssøster Sabrina fejler ikke noget. Det er det værste, at det kan ramme ens børn. Det er frygteligt. Jeg synes, det var så ondt på det tidspunkt. Og det var ikke til at bære, og det var ikke retfærdigt. Men der er jo andre skæbner. Det rammer så bare alle sine naboer, men dengang ramte det altså også. Kun en ny knoglemarv fra en donor kan måske redde Christina. Men det i sig selv er et uhyre farligt indgreb. Og derfor et meget svært valg for hendes forældre. Vi ved en ting, der er 100% sikkert. Så går det kun ned ad bakke, hvis vi ikke vælger at give hende knoglemarvstransplantation. Men vi ved bare ikke, hvor hurtigt det går ned ad bakke. Christina stadigvæk, altså hun er frisk og glad pige nu, altså hvis det går galt, hvad det kan ende med. Altså, hvis hun bliver mere syg, eller i værste fald, så det gik helt dårligt, ikke? Så det er jo sådan noget, man går og er bange for, jo, altså, om det nu går godt, det vi gør, om vi gør det rigtigt, eller hvad? Der er jo ikke nogen, der kan roe os andet os selv. Og det gør de så. Christinas forældre vælger knoglemarvsindgrebet. Ingen i familien kan bruges som donor, da de er bærere af det syge gen. Så nu venter familien på en fremmed donor. De venter på dag 0, som det hedder på hospitalsprog. Dag 0. Den dag selve knoglemarvstransplantationen finder sted. Det værste, der kan ske, det er selvfølgelig, at man ikke er her mere. Men det sker jeg ikke. Jeg tror ikke selv på. Man er jo nødt til at være positivt for at kunne stå på begge sine ben. Og det er det, vi er jo. Altså, at være stærk også for begge vores pigers skyld. Der er mange ting, der kan gå galt ved en transplantation, en stamcelletransplantation. Og det mest farlige er, at der er faktisk mennesker, der ikke overlever en transplantation, som får komplikationer til indgrebet, som de dør af. Bare på grund af indgrebet, det at få kemoterapi og alle de procedurer, der er i forbindelse med det, infektioner i forbindelse med det, der vil der være et stort antal børn, der dør. Jeg kan have en stor omkring 20%, ikke? Mens familien venter på en donor, skal det vise sig, om sygdommen har nået at sætte sig på Christinas øjne. Du kigger helt op. Åh, det var flot. Så er det overstået. Christinas sygdom hedder juvenil metakromatisk leukodystrofi, forkortet MLD, og hun er det eneste barn i Danmark med den sygdom. Christina mangler et enzym i hjernen, og hvis hun ikke får en ny knoglemarv, vil hun få store problemer med at trække vejret, med at spise og med at synke. Hun vil langsomt syne hen i demens, og vil højst tage 5, 10 eller måske 15 år igen. Jeg vil ikke håbe, det er for min værste fjende, der skal jeg få dem her, på den måde her. Det er hårdt. Du skal ikke have briller, så det er jo så fint, som det kan være. Så det skal du ikke. Du skal ikke have briller. Christina og hendes tvillingesøster er et par rigtige ønskebørn. I flere år havde Sandra og Bjarne forsøgt at få børn. Og så fandt det så ud af, at Bjarnes sædkvalitet var nedsat, så fik vi hjælp til at få dem via reagensglas. Og det lykkedes første gang. Så der var to ønskebørn jo. Og min graviditet gik fint, og de var store, sunde og rest 3 kilo hver.
Christinas forældre vidste ikke, at de begge var bærere af et gen med den meget sjældne sygdom MLD. Vel, havde vi vidst alt det her, så havde vi jo allerede på nuværende tidspunkt, dengang jeg nu var på reagensglas, at vi fik dem og kæmpede for at få dem. Så kunne det måske have været undersøgt dengang, men vi vidste jo heller ikke, at vi var bærere af nogen mærkelig sygdom, som jeg kalder det. Som meget få har. Så er det utroligt lige, at vi har den begge to, så falder sammen. Det er jo noget skæbne. Og så kæmper for at få dem. Nu skal vi så bekæmpe for at beholde hende. Mine veninder, de hænger op den her. Og så danser de. Når jeg får en sygdom. Når jeg får det der, hvad hedder det nu? Det var bare min gamle veninde, hun sagde, at jeg godt måtte være med. Når jeg havde fået knoglemarven, der blev jeg nok lidt friskere, end jeg er nu. Christinas donor er nu fundet. En 33-årig mand fra Tyskland. Og hendes forældre har planlagt at skulle være på Rigshospitalet i de næste 5-6 uger. Christinas søster, Sabrina, bor i mellemtiden hos sin mormor og morfar hjemme i Kerteminde. Lotte hedder jeg. Det hedder Christina. Christina. Jeg kommer til Sabrina, hvor sikker du på hende, ikke? Hun bliver mig ikke i øvrigt, i hvert fald, jeg kan godt fortælle dig. I har selvfølgelig fået fortalt en hel del om, hvordan slagets gang kommer til at være med hensyn til selve transplantationen, og I har formentlig også fået snakket om, hvad... Det har vi snakket om i klassen. Også i klassen? Mor, den er ikke så blød, den er hård, den er hovedpude, og jeg har ikke stået med den her. Før selve knoglemarvstransplantationen skal Christina i den kommende tid igennem en skrap kemokur. Hendes eget immunforsvar skal slås ned, så hun ikke afstøder den nye knoglemarv. En stærk pige. Alle de blodprøver, du har fået taget i dag, ikke? Ja. 16 stykker. Christina har nu fået den første kemo, og der er 4 dage til, at den nye knoglemarv ankommer med fly fra Tyskland. Hun skal skifte stue, mens hendes egen bliver desinficeret og renset for bakterier, for i den næste tid trappes kemoen op, og hun bliver meget sårbar over for infektioner. Selv den mindste forkølelse kan være livsfarlig. Rummet, hvor Christina skal kæmpe for sit liv, skal være pinligt rent. Ovenover hendes seng sørger en stor blæser for at sende renset luft ind i værelset, og de få overlevende bakterier væk fra hende. En større opgave venter forud for Christinas far og hendes søster, der er på besøg i weekenden. Jeg lader bruge for mange, men for få. Jeg taber I dem på gulvet, så lader jeg dem ligge indtil I er færdige. Det må man godt have. Med punktlighed og grundighed skal de sørge for, at alle Christinas ting bliver lige så sterile som resten af hendes stue, inden hun selv kan få lov til at komme derind igen. Jeg siger sådan, at skulle du også have det hjemme hele huset, så var det sgu rent. Hvad er småtingene? Ja, måske lige lidt overdrivet, ikke? Jo. Selv bamserne er blevet bestrålet for at være smittefrie. Så vil jeg binde den fast, så den ikke løber nogen steder. Og skal blive oppe i den sterile seng. Og til om natten, når mor eller du skal sove heroppe, så kan man altså også godt gøre sådan her, så man kan ligge og holde i hånden, ikke? Jo. Så man ikke nødvendigvis er langt fra hinanden. Ja. Nej, jeg vil hjælpe mig op. Christinas sygdom er medfødt. Den dukkede først op, da hun var 11 år.
og Bjarne glemmer aldrig den dag på sygehuset, hvor de fik diagnosen. Det var den 12. november. Der vil jeg nok sige, der sang verden lidt i grus for os. For hun sagde jo faktisk hårdret, det er jo lægen den dag, at der er ikke noget at gøre, men altså, så var der det der med transplantationen. Men det er jo en stor omgang, sagde hun. Jeg brød hele sammen, og det gør man jo altså. Og tænker på, at hun ikke kan blive, altså hvis hun ikke bliver voksen, og får møde kærligheden, og får bliver gift, og får børn, og alt det, vi andre har været igennem, ikke? Alle de ting, som teenage også. Det var alle de tanker, der gik gennem mit hoved, og så frygten for at miste hende, ikke? Ej, ej! Skal det nok, Christina? Prøv at han skubbede mig ned, Christina. Det var vand for færd, for Sandra, hun brød jo sammen med Greja, og jeg havde det også skidt, altså. Jeg holdt mig der, måske i maske lidt mere. Da lægen sagde, at, hvad det var, og hun kunne dø af det, så var det jo hårdt over. Christina er nu på vej i isolation. Isolation, det ord, hun har hørt igen og igen, men som først nu bliver virkeligt. Om 3 dage kommer den nye knoglemarv, men inden da venter skrabber og kemokur. Bag en lukket dør, på en topsteril stue. Christinas verden de næste 3-4 uger. Jeg tror, at nu vil jeg ikke. Christina, du skal i bad nu med det samme, så du kom derud og sidde. Kom. Du skal i bad. Det har vi snakket om hele dagen, ikke? Så skal der nogle uger til, så håber vi på, at det hele dag går godt. Og så når du går ud på badeværelset, så skal du træde ud af dine sko. Her til. Sådan. Ja. For nu af skal hun jo kun være herinde, indtil hun har fået sin celler, indtil hun er kommet sig over den her periode, hvor hun kan få infektioner og sådan noget. Og nu kommer hun. Ja. Christina, hvorfor en bamse? Vil du mere gerne have? Nej, nu er I kommet en bamse. Vil du have den grønne? Før Christina blev indlagt, fulgte hun med, når hendes mor gik på internettet. Christinas sygdom er så sjælden, at der herhjemme kun har været et par tilfælde i løbet af de sidste 25 år. Så hele verden blev hurtigt familiens søgested. Jeg prøver på at komme i kontakt med nogle mennesker. Altså vi står i en situation, hvor vi ikke ved rigtig noget, og hun er det eneste tilfælde her i Danmark. Så nu kommer sneen for en så mærkelig sygdom, som man faktisk ikke ved noget om, det kan ikke beskrives, det skal opleves. Vi har det jo haft det frygteligt, og det har vi stadigvæk, men vi prøver på at leve så godt som muligt for børnenes skyld. Og det aller værste er måske, at familierne føler sig så alene, føler sig isoleret, fordi der ikke er nogen at snakke med. Der er ikke nogen i landet med samme sygdom, som Christina har. Og det tror jeg er en stor byrde for familierne. Tysk donor, og typen er A-resus D negativ. Og den skal være A-resus D negativ. Jamen, det var jo godt. Ja. Der gives knoglemarv, må kun indgives, hvis det er mærket separeret i blodbanken,
og vi har i dag den 31. Det er 5. 05. Jamen, så går vi over til Christine. Sådan her ser det ud, Christina. Christina, prøv at kigge. Nej, så kan din mor sådan her. Det er bare ligesom en portion blod. Nå, ja, det kommer ikke på én gang. Det går langsomt. Gå stille og roligt. Vi har til Christina Engholm Sejnic, 93 30 06. Sejnic. Jamen, jeg ved jo ikke lige, hvordan det udtales, vel? Nej. Og så tager jeg den røde her, Christina. Åbner mor for dig. Så skubber jeg op her. Kigger I, om jeg gør det rigtigt. Så er den inden for social- og sundhedsområdet. Så er det heroppe. Skal du se her. Så tager du også beskæftigelsesområdet. Skal du se, det begynder at rykke heroppe. Som har aktivitet og videnskab, som ser en lang til at forbinde sig med. Okay. Så skulle vi jo ind. Hemmelig. Ved du, hvor hurtigt det løber? Det skal løbe med 12 dråber på 15 sekunder. Så det står jeg og tæller, så det er ikke ret hurtigt. 8, 9, 11, 12. Nu kommer mor. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Godt. Det er godt, vi skal. Ja. Du er ikke nervøs, men da? Nej. Det er jo godt. Med 12 dryp på 15 sekunder er en tyskers knoglemarv altså nu på vej ind i Christina. Nej, jeg tænkte lidt på i går, det sagde jeg til Bjarne, jeg tænkte, hvis nu er der var sket ham et eller andet. Den tanke har vi ikke haft før. Han kunne jo også komme ud for en ulykke eller for tryg eller et eller andet. Men så sagde hun sygeplejersen, hvor man ikke tænkte, det er aldrig sket før. Men altså, muligheden foreligger jo, hvis den vi andre, vi kan gå ud på vejen og blive kørt ned. Det er bare dagen til at gå, så vi bliver frisk igen, ikke? Lige nu så har jeg grebet knoglen og ringet ud af huset, fordi at, det er jo juletid, og vi skal julehygge alle sammen. Men der er faktisk nogle mennesker, der går rundt, og måske ikke har så mange nære omkring sig. Og de har... Det vil sige, at I skal simpelthen sidde og holde jul på cyberspace. Vi skal holde jul i cyberspace, ja. Vi holder. Det har mig taklet. Og et sted som jeres, for I har faktisk i øjeblikket over 3.000 aktive brugere. Chancen for, at det hele går godt. Og fest med glade mennesker og, og stort træ og gaver. Stor, og men der er også en risiko for, at det i dag, der, det der kan realisere det. Så der sidder rigtig mange, især dem, der er syge eller pårørende, som ikke kan komme. Ja, selvom man har familie og venner, så kan det godt være ensomt at lide af en alvorlig sygdom eller endda være ved at dø. Derfor kontakter mange syge og døende hinanden på specielle mødesteder. Hvor går det ondt, når det går ondt? I maven. Det er den dumme mave, der generer hele tiden, hva'? Vi kigger lige på den mave. Kan du pege, hvor det gør ondt? Ja, det virker ellers som en fin mave, den der. Ved du hvad, hvis du kan sætte dig lidt op, så kan jeg lige lytte herom bagpå. Nemlig. Smadrer godt. Nu kan det godt være, at den er lidt kold her, ikke? Det er, som det skal være. Og de der ting, der er lidt dumt, det er også sådan, som det desværre er at blive transplanteret. Det kan godt gøre lidt ondt rundt omkring. Og så kan jeg se, at håret er ved at ryge. Har du lagt mærke til det? Forløbet er det kun om i nakken. Men det kommer af alt sammen, men så kommer det til gengæld igen, ikke også? Hej Christina, jeg håber du har det godt. I går var vi på hyttetur, og det var rigtig dejligt at være, og vi hygger os gevaldigt. Så prøver du at læse. Jeg læser til. Hej Christina, tak for brevet. Vi er lige ved på overlevelsestue, og vi overlevede. Det var synd, du ikke var med. Vi skulle hoppe hovedet af en høne, og vi fik en hønefod med hjem. Vi skulle spise den, og vi stegte den. Nå.
på bål, og det var hårdt at tygge. Hilsen, Mads. Har du ondt nu? Med den nye knoglemarv i sin krop er Christina kommet et vigtigt skridt på livets vej. Men helt helbredt bliver hun aldrig. De færdigheder, hun allerede har mistet, kommer ikke igen. Som udgangspunkt får vi hende ikke bedre, end hun er. Så hele målet med det alt sammen har været at standse processen, så hun forhåbentlig ikke bliver værre. Men der vil gå lang tid, før man kan se, om det mål er nået. Om det enzym, Christina mangler, nu også dukker op i hendes hjerne via den nye knoglemarv. Med hensyn til effekten på hjernen, der skal vi vente 12 måneder, 18 måneder, før vi med sikkerhed kan sige noget om, hvordan det kommer til at gå på lidt længere sigt. Ja, de ved meget om det, men altså, der er ikke nogen fast, hvad skal vi sige, nu gør vi det, og så er det godt. Hvis det går godt, så er du bare helbredt, for her er ingen helbredelse. Altså, det, der er ødelagt, det kommer ikke igen. Men kan vi stoppe det, så er vi nok langt der. Tænker lige den anden dag, så er vi ved at være halvvejs igennem i hvert fald. Og det føles, når man tænker tilbage, så er det egentlig gået hurtigt. Selvfølgelig er det ikke, når man tænker frem, men det er jo egentlig gået hurtigt, og det hele er jo forløbet godt, selvom det har været nogle skrab uger og nogle drøg uger for Christina. Det har virkelig været hårdt for hende, men hun har godt nok været sej. Ja. En titel. Men altså bare det, at vi er sammen her, ikke? Og vi ved, det er noget, der skal altså overstås. Det er noget, vi skal gå igennem, og det er jo så lidt 10 af ens liv, hvis det her det lykkes, og det går godt, så. Så er det jo en ende. Altså, man kan jo se en uvej ned for enden af vejen, ikke? Det er du også sige, man. Vi har været meget igennem siden 12. november med spekulation og sygehus. Og det er snart været, der skal også det her. Det er jo et hårdt program, hun skal igennem den lille pige. Hvis det ikke hjælper noget af alt det, hun skal igennem, så er jo ikke. Anden giver hende en masse smerte. Vel? Det er jo det, vi nok når, men vi kan jo ikke bare lade stå til. Det er det, jeg mener. Så vi er nødt til at gøre noget, men vi vækker med, hvad vi gør. Det tanker har jeg. Nej, det er dig. Nej. Jeg har været i bad. Ja, jeg også. Nå. Nu er fræk. Okay. Det begynder jo at ligne noget med dig. Ja. Den plan, jeg lagde med din mor for et par dage siden, om at du måske kunne komme hjem i slutningen af ugen, den kunne jo godt se ud, som om den holdt. Ja, det ser godt ud nu her. Ja. Det er meget vigtigt, hvor meget væske hun får. Og der skal hun have minimum 2 liter. Ja. Ved du, hvor meget jeg har 2 liter væske er? Ja. Der er 150 i den her. Der er 250. Der er 150 i, og du skal op på 2000 milliliter. Ja. Så du skal drikke meget. Nu har vi jo gået og passet dig en hel masse her de sidste 3-4 uger, ikke? Det er meget dig, der er på nu. Som, altså, fordi nu er det dig, der skal tage pillerne, ikke? Og det er dig, der skal drikke osv.
ligesom du også skal derhjemme. Så vi kan se, om du er flyveklar til ud af redden. Ja, men kan jeg så komme hjem i næste uge? Ja, du kan komme hjem måske på fredag, den nu her. Ja, men der var jo lang tid til, at det blev fredag. Jamen, det er da i den uge her. Det er da mandag i dag. Ja, så var der tirsdag, onsdag, din fødselsdag. Muligvis torsdag eller fredag. Så kan vi komme hjem om 4 dage. Ja. Så er det den uge her, ikke? Så hørte du lige igen, hvad du skulle. Drik. Og hvad sker der? Ikke en høns fis. Så kan vi komme ud på gangen. Gå en tur. Det er dejligt, ikke? Jo. Jo. Jeg vil lige have masken på. Det er, når vi er inde på sygehusområdet, vi skal den på. Ja. Ja. Christina får den fødselsdagsgave, hun har ønsket sig allermest. At kunne gå ud i livet igen. Og 50 meter længere henne, på patienthotellet, venter familien. Christina ser ud til at have det godt, ikke? Og glad. Det påvirker jo os alle sammen, ikke? Det er klart, når vi har været igennem det her. Det vi har gået igennem her med Christina, det er jo en prøvelse i livet, og så det giver en vis afskræk, at vi siger, jamen vi er jo bare altid troet af, nå ja, men det er jo ikke også det. Det er jo altid naboen, ikke? Og så står man selv i det. Hver dag er jo en gave, jo ikke, at vi har sammen med vores børn. Sådan ser man nok på det, når man har fået sådan sygdom inden for dørene, ikke? At vi nyer liv lidt mere og tænker, jamen altså, små ting, det er jo ingenting, jo vel? Altså, ens fritid må måske være lidt mere om, og sådan noget, så at være lidt... For man har bare taget det for givet af, nå ja, men der kommer en dag i morgen igen, og så er det helt lyserødt, men det er det jo ikke. Det har vi jo så fået ind på kroppen. Vores to sommerpiger, Gud være med jer. Hvorfor, mamma? Man tænker anderledes. Hvor førhen man, oha, altså selv den mindste lille ting, jamen det kunne irritere en. Det, altså, sådan tænker man ikke mere i de baner, vel? Der skal man jo tænke på, altså bare man er sund og rask og har det godt, det er det vigtigste. Og så er det vigtigste at få Christina så rask, som hun kan blive.